Og nu 22-nyhederne. Ledere fra Mellemøsten på vej til Det Hvide Hus. Efter 2 års dødvande tager Obama nu hul på fredsforhandlingerne. Signe Kold måler sit stressniveau hver dag. En dansk opfindelse hjælper hende med at holde styr på stressen, før den kammer over. Svært, Divya Das. Verden venter i spænding på præsident Obama, der om godt en time fortæller, hvad der er kommet ud af dagens møder med den israelske ministerpræsident Netanyahu og palæstinensernes præsident Abbas. En dansk læge har opfundet verdens første håndholdte stressmåler. Almeida hedder det lille apparat, der ikke fylder mere end en sprittus. Og det er i al sin enkelhed en trykmåler, der måler følsomheden på brystbenet. Når man er stresset, så sætter hjernen nemlig via nervetråde sanseceller i forøget alarmberedskab. Og det øger følsomheden i netop brystbenet, hvor sansecellerne sidder. Jo ømmere man er, jo højere er stressniveauet. Der er allerede 100 almeter i brug, og både læger og patienter er begejstrede. Du knapper op, og så finder du selv det mest ømme punkt. Speciallæge Søren Ballegaard måler med et stresstal for første gang. Resultatet vender vi tilbage til. Den viser 30. Signe Kolds stresstal var anderledes høje i tiden efter, at hun fik konstateret brystkræft, og det ene bryst opereret helt væk. Når jeg har skullet noget, har haft meget, meget travlt på arbejde og skulle takle nogle opgaver, som næsten var uoverkommelige, at så har det været højt. I dag hjælper Signe Kolds målinger hende med at holde kroppens stressalarmberedskab i ro. Jeg gør det om aftenen, og jeg gør det om morgenen. Og det er sådan et præg til mig selv om, at det går sgu meget godt, eller tage den lige lidt med ro i dag. Også den ellers skeptiske lægeverden er overbevist. Jens Faber er overlæge på Herlev Hospital og har været med til at teste almeteret på 200 raske kontorarbejdere i et forsikringsselskab. Der har vi vist, at det forbedrer folks livskvalitet, og vi kan få påvirket i gunstig retning en masse risikomarkører for livsstilssygdomme, sådan at vi sænker risikoen teoretisk for hjertesygdomme. Skal vi prøve? Almeteret er beregnet på både syge og raske. Dem, der er raske, som gerne vil undgå stress og gerne vil styre deres dagligdag, så de får mest ud af den. Og så kan du sige, at alle de kronisk syge, de kan få et mildere forløb af deres sygdom, hvis de ikke samtidig er kronisk stresset. Men det kan også hjælpe eliteidrætsfolk. Søren Ballegaard, en prototype på apparatet, hjalp 49er-båden med at vinde OL-guld for 2 år siden. Jeg tror, at vores intensive arbejde med mental performance, hvor det her det har været den største enkeltfaktor i det, har været klart medvirkende til vores guldmedalje. Ja. Får vi et tal her? Og så tilbage til resultatet af min stresstest. Den viser 61, og det er ikke så godt. Hvis det er her og nu, f.eks. en operasanger, der skal på scenen, en sportsmand, der skal ud på en toppræstation, så er det perfekt. Men vågner man hver morgen og har det mål, så er det ikke særlig godt. Inklusiv en halv times instruktion i at bruge apparatet og i, hvordan man selv kan behandle sin stress, der koster et almeter 2.600 kroner.